Hej og velkommen til den her lidt korte video her. Den her video, det er giveaway-vinderen på min giveaway, som var 3 string. Vinderen af giveawayen, det er... Vinderen af giveawayen, det er Iskuld. Så tillykke til dig, Iskuld. Du har vundet 3 string. Hvis du skriver til mig på hvis du skriver på en video med dit in-game navn er, så kan du få din giveaway. Hvis du ikke har svaret på min giveaway inden for 2 uger, så bliver der fundet en ny giveaway vinder. Og så skal det lige hurtigt også huskes at sige, at hvis du gerne vil være med i min næste giveaway, fordi jeg ved, der kommer en giveaway mere, så husk at gøre din profil offentlig, så jeg kan se, at du har subscribet til mig. Fordi den her subscriber her, i den her giveaway her, der var der kun 6 med. Selvom jeg har 43 subscriber, og det er fordi rigtig mange af jer, I har skjult, at I er subscribet. Og så kan jeg ikke se, hvad jeres navn er, så jeg kan række ud til jer. Så hvis I vil have en chance for at vinde, så skal I lige huske at gøre det offentligt, så jeg kan se, hvad jeres navn er. Tillykke i skuld til dig. Det var den her video. Jeg håber, du har bedre held næste gang, jeg laver en giveaway. Det er, hvad der kommer en giveaway ved 50 subscribere. Men det må vi lige få at se. Vi ses i min næste video. Hej hej.